Hey, så får jeg lige hurtigt en lille film. Jamen jeg er egentlig bare gået ud af døren og se lige hvad jeg fandt. De her fantastiske blomster fra Ramsløgn. De står så flotte nu, som I ser her. Og de er lige til at spise. En super lækker, sprød og mild smag. Og når man så får den til sidst, så kommer den rigtige hvidløg. Super lækker at bruge i en salat, fordi de er så sprøde. Så jeg vil anbefale jer, ud og finde dem ude i naturen. De her små blomster, og husk, ramsløgn, den tager man ikke fejl af, hvis man dufter til den. Så dufter den så kraftigt af hvidløg. Men de kan også syltes, og så bliver de nogle super lækre blomster. Og lige om lidt, så bliver det helt runde, når de er færdige med blomster. Og så skal du lave ramsløgskapers.